Jeg hedder Fatma. Jeg er i gang med at læse til produktionsteknolog. Det gode ved uddannelsen er, at man får baggrundsviden, man får de teknikker, man skal bruge ved projekter, når vi skal udvikle et produkt. Man skal tage den her uddannelse, fordi den åbner op for rigtig mange muligheder. Der er virkelig fede jobs, når man er færdig, og dem vil ikke gå for tabt. Man kan altid bruge uddannelsen til noget. Det at forstå processerne ude i en virksomhed, tror jeg, at vil gøre mig til en god projektleder i fremtiden. Og det ved jeg, at den her uddannelse vil hjælpe mig med.